What up, boys and girls, og velkommen til Hearthstone, eller som nogen kalder det, Hearthstone. Det er det hyggespillet over dem alle, som I kan se, så skal vi i gang med noget gameplay hernede, hvor jeg stadigvæk skal aktivere mit Windows, så det er noget, jeg kommer til at bakse lidt med. Det skal man jo meget aktivere på et tidspunkt, så ja, det bliver noget aktivere Windows gameplay der også, men ellers, så skal vi spille et deck, der er vanvittigt dyrt. Er du sindssyg? Jeg har lige craftet 3 legendaries, altså alt mit dust er blevet fuldstændig bollet, mand. Du er sindssygt dyrt dæk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 goddamn legendary minions. Sindssygt dyrt dæk. Men here we are. Det er Rush Warrior. Rush Warrior. Det skulle være... Ja, det ved jeg sgu ikke, om det skulle være. Jeg tror, det er meget sjovt. Jeg fik i hvert fald Akali the Rhino i en af mine Rush the Khan pakker. Så tænkte jeg, det kunne være sjovt at prøve et Rush dæk. Så here we are. Prøver et Rush dæk. Se om vi kan få det til at fungere. Det håber vi kan. Så det handler bare om minions, der kan rush ind og dræbe hans minions. Og så er det et Kel'Seth deck, sådan at ens minions bliver buffet. Og så er der lidt nogle effekter med at lave one damage til dine minions. Så kan du fx trække et kort med Acolyte of Pain, eller du kan aktivere Grommash Hellscream. En legendary, en minion fra det legendary set. Han er legendary, men det er også fra det legendary set. Og ham havde jeg ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har fået craftet ham nogensinde. Jeg har heller ikke craftet Warriors, hvad er det, der hedder, deres hero, deres... Jeg kan ikke huske, hvad de hedder dem her. Men Scorch War, Garrosh, ham havde jeg heller ikke. Og den skulle jeg også craft. Jeg har craftet 3-4 legendaries, tror jeg, til det der gør. Jesus Christ. Det hedder mig dyrt. Men jeg tænkte, det skulle have en chance. På grund af det her kort, Akali the Rhino. Hvis det overkiller en minion, så må jeg trække en rush minion fra mit deck og give den 5-5, og det er sweet. Det er altså, det er sådan noget, der giver en rock hard nips instant. And you know it. Okay, hvad har du gang i, udover at spille meget, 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 meget langsomt? Du er ikke Murloc Quest Shaman, så er du sådan noget Elemental Shaman. Even Shaman var han heller ikke. Okay, spændende. Jamen, jeg ved ikke, hvad han er så. Men det der, det er en minion, du skal håndtere, buddy. Det er selvfølgelig også, hvad han gør. Men de er så træls at spille mod Frothing Berserkers, for de kan bare altid blive så skide træls. Og det er også det, der er fedt ved det deck her, med at man kan lave one damage til minions med et par forskellige effekter. Det er, at ham der, han bliver også buffet af det, så... Jeg spiller simpelthen Kel'Seth. Det gør jeg. Det er 100p. Det gør jeg. Og så dræber lige den der, hvis bare der skulle være et eller andet spellpower, eller et eller andet board clear, han prøver. Lightning Storm, den vil alligevel dræbe mig, hvis han trader ind her, det er rigtigt nok. Jeg kunne måske godt have trade. Han har også kældet sig, okay. Samme tur endda. Hvad spiller du så? Ulækkert. Meget ulækkert. Hende kunne jeg egentlig også godt spille i mit deck. I stedet for Gluttonous Ooze måske. Kopiere en Kel'Seth. Kopiere en Akali. Det kunne være meget cool. Det kunne jeg faktisk godt finde på. Alright. Så han har en Kel'Seth mere, hvilket sutter ekstremt meget. Vi kan spille Blood Racer. Lave en damage til alt, og så bare være røvirriterende. Det tror jeg faktisk, vi gør. Det gør vi også. Prøv at se det her. Det er lækkert. Thank you. Ja. Yeah. Jeg håber, du har noget removal. Fordi at... Au. Wow. Frothing Berserker os, ikke også? Fjern dem nu bare. Fjern dem. De er træls at spille mod. What? Big Game Hunter, hvor helvede kom du fra? Hvor helvede kom du fra? Vi skal have noget nede på bordet, det bliver vi nødt til. Vi har 6 mana. Måske vi kan prøve at sætte en Fungal Monster og turn up næste tur. Jeg tror egentlig bare, vi gør sådan her. Og spiller den her. Og så kunne det give en okay Fungal Monster tur næste gang. Og så er vi ved at være der. Tur 8, Akali the Rhino. Vi har sgu presset meget godt. Han har ikke lavet så meget, men stadigvæk. Han skulle have fjernet den der Frothing. Hvad de hedder? Frothing Berserker. Det sutter så let det her, han har gang i. Det må vi så leve med.
Jeg kan spille en Frothing mere, faktisk. Jeg kan desværre ikke spille den samme med Fungal Monster. Og Fungal Monster vil gøre, at jeg trader perfekt her. Jeg kunne også spille den der for at svinge ind og dræbe. Nej, den passer sgu ikke så godt. Jeg tror, Fungal Monster er the play. Lad os håbe, han ikke kan bounce Kellet set flere gange, for så bliver vi lidt træt af det hele. Jeg så håber, at Kjellaseth ikke kan bounces igen. Men selvom han kan bounces, altså, så vil han spille lidt en tur på at bounce om og spille ham igen, whatever. Og det er han for presset til, tror jeg. Og næste tur, så kan vi fjerne en minion med den her. 5 damage rush kan vi fjerne. Okay, det skal være Battlecry minion. Hvad kan han finde der? 6 mana tilbage nu. Ingen coin. Fjerner den der. Der er stadigvæk 7 skade på bordet. Okay. Nice faktisk. Super lækkert. Okay, super lækkert. Super lækkert draw. Jeg kommer i hvert fald ikke til at spille Akali nu, for jeg overkiller ikke den her. Så det sutter lidt. Det sutter lidt. Hvorfor prøv lige at se, hvad jeg får her. Den kunne jeg godt finde på at bruge. Den kunne jeg meget godt finde på at bruge. Det gør jeg. Sådan der. Alright. Det er sgu godt game det her for os. Jeg synes det har kørt ret godt faktisk. Det er sgu meget sweet. Very nice. Alright. Hvor meget er det? 3 damage til alt? Så er hun der næsten tabt, har hun ikke det? Det er fandme tæt på. 8 skade. Okay, nice. Det er eddermame tæt på i hvert fald. Og jeg tror faktisk, vi har GG her. Yeah! GG's. Nice game. Alright. Jeg overvejer så smide den her Gluttonous Ooze ud. Selvom der er sindssygt mange, er det ikke Even Rogues, de hedder, eller er det Odd Rogues, det kan jeg ikke huske. Så overvejer jeg så lige at prøve. Jeg kommer meget til at tænke på, at Sola, hun passer egentlig meget fint ind, fordi hun kan bounce Kjellaseth, hun kan bounce vores Rhino. Sola er faktisk bare sådan, og pludselig Sola er bare fucking lir. Man får en golden minion på sin hånd, altså man kan ikke klage. Man bliver også nødt til at gøre dækket sit eget, ikke? Så lad os prøve at tilpasse det lidt med Sola, The Gorgon. Og plus at Kjellaseth Sola er bare en vanvittig start. Og vi har Kjellaseth her, det er perfekt. Og jeg har den mulliganer helt sikkert efter enten Sola eller et one drop, tænker jeg. 3 drop. Et eller andet andet. Og vi får fandeme rende med begge dele. Perfekt. Perfekt. Spørgsmålet om jeg skal coin Kjellaseth. Det skal jeg ikke, for jeg har ikke et 2 drop. Et andet 2 drop end Kjellaseth. Det kunne ellers være frækt. Nå, nu ser vi så, at det var ikke en sådan en odd even rogue, hvad nu de hedder. Så det går nok. Kommer nok ikke til savn vores weapon removal. Og så alligevel, det kan stadigvæk godt være en kingsbane. Det kan det vel sagtens være. Ham er også craftet. Han er også meget cool, han kan buffe sig selv, hvis han dræber en. Ret cool. Ret cool. Alright. Så Kjellaseth, Rabbit Worgen. Ind i et eller andet, I don't know. Ja, det er helt fint. Det er simpelthen så godkendt, det du laver der. I could not care less. Thank you. Ikke dagligt. Hvad gør du så? Fan of knives, alright. Og så trader du her, fanner. All good. Hvad gør vi så? Så lader vi bare frothing berserker. Jeg håber på, at han ikke kan gøre så meget ved det. Ellers spiller vi den der bare for at pushe. Vi spiller den her. God gamle charge kort, der bare kan gøre et face med det samme. Så der skal noget backstab eviscerate til her. Han kan ikke spille de der vile spine, eller hvad fanden de hedder. Det går ikke med noget pres, fordi vi har alligevel et 4 drop næste tur også. Og det kunne godt se ud som om, at han ikke kan fjerne den. Det kan han heller ikke. Wow! Okay! What? What? Jeg føler, at han var lidt hurtig på aftrækkeren, ham der. Han må have haft en whack hånd, eller så må han bare have haft meget, meget travlt. Jeg føler slet ikke, den var over den der på nogen måde.
Men det gjorde han nok. Og det var også en god tur. Eller en god hånd hedder det. Kaldet Seth er aldrig sjov at spille med. En hunter. Er det god gamle mech-hunter? Det er det sikkert. Godt finde på at beholde frothing. Det er så et vanvittigt kort. Men så alligevel. Vi har brug for nogle low drops. Kom så. One drop. Kaldet Seth. Et eller andet den stil. Ja. One drop. Og vi får vores... Okay. Okay, fair nok. Vi fik et one drop. Ikke lige så fedt, vi har rejet dem her. Okay. Det må vi jo lige leve med. Bum bum. Ja. Vores rush minions, det tror jeg til gengæld er god mod Hunter, fordi at han kæmper jo hele tiden for at have boardet, og det kan vores rush minions ligesom hjælpe med. Hvor meget kommer du på? Okay, fair nok. Så jeg tror, vi fjerner den her med det samme. Bare fordi den er træls. Det er sådan noget rush minions de jo blandt andet kan gøre. De kan hjælpe med sådan noget der. Nu går vi så til gengæld en latterlig nederen tur 3 med. Lad os håbe han, at vi har ødelagt hans flow lidt. Og det har vi. Perfekt, perfekt, perfekt. Hvis han spillede en stor minion der for eksempel, så havde vi været altså bagud. Fordi vi kan ikke gøre noget nu. Vi kan ikke gøre noget før tur 4. Men vi ødelagde det lidt for ham, kunne jeg se. Vi ødelagde lidt hans rytme og hans kurve, så det var perfekt. Fordi vi også sætte lidt. Hold da op. Mener du det? Wow. Okay, han er da virkelig dårligt sat. Nå, vi spiller bare imod vores Fungal Monster. Eller Darius Crowley måske. I don't know. Okay, det er fint nok. Den kan ikke gøre så meget. Den kan heller ikke gøre så meget. Ah, okay. Nice nok. Okay, så han venter på at spille sin hero, der laver to skade til alt. Det kan vi vist godt være sikre på. Så vi kan trade ham her ind. Vi kan suicide den her, så kan vi trade ham ind. Så bliver den 4-2, men så får den 2-2, så den bliver 6-4. Hvilket vil sige, at den overlever hans hero power, og det gør vi. Så kan det godt være, at hans hero power dræber vores en minion, men den er den overlever, så det er helt perfekt. Ja. Ja. Det er dårligt. Kan han lave to skade på andre måder? Det kan han selvfølgelig godt, men det er ikke typisk, de kører det, tror jeg. Spørgsmålet er, om jeg skal Fungal Monster bare for at buffe ham endnu mere. Ellers... Jeg kan ikke rigtig bruge hele min mana kurve alligevel. Men Fungal Monster rammer selvfølgelig også kun én unit, hvorimod hvis jeg bruger den charge minion, så... Men næste tur vil jeg nok spille... Jeg ved sgu ikke, hvad jeg vil spille næste tur. Altså, det er ikke ret mange stats, jeg får på boardet, kan man sige. Jeg tror sgu, jeg spiller den her. Jeg tror, jeg spiller den. Det giver flere stats på boardet. Nej, det giver vist en mere med Fungal Monster, godt nok. Ja, det gør det også. En stat mere med Fungal Monster. Fungal Monster vil have 2-2, og den gav den der 2-2. Det er 4-4, jeg får på boardet. Men det her, det er 4-3, men whatever. Ja. Helt fair. Helt fair. Du spiller meget langsomt. Du skal til at up the tempo. Okay. Det har vi ikke noget imod. Hvordan gør vi det? Hvordan gør vi det? Skal vi spille den Salt Race nu? Nej, det gør vi ikke. Vi har 7. Men vi har jo ikke brug for at draw noget, fordi vi har jo allerede alt, hvad vi skal bruge her. Vi har masser af ting på hånden at spille. Men jeg kan heller ikke lade den der blive op. Det kan jeg simpelthen ikke. Den kan ikke lade blive op. Så skulle jeg bare taunt lidt. Jeg bruger bare også mit mana helt af helvede til. Mit mana bliver godt nok brugt helt af helvedes til med jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg har haft nogle mærkelige
mana kurve lige pt. Virkelig været inefficient. Udmærket. Vi gav ham jo beastet. Vi lod beastet blive der. Det er vores egen skyld. Det giver mere og mere mening at spille den her nu. Hold da op. Hold da op. Okay. Den havde jeg ikke regnet med. Det havde jeg sgu ikke regnet med, det han lavede der. Før nok. Spørg mig, om vi bare skal reset boardet og spille. Vi kan ikke reset boardet helt og spille Lich King. Det kan vi ikke. Men vi kan reset meget af boardet og spille Lich King. Åh, det tror jeg, vi gør. Han er bare en træls minion at håndtere. Uff, anti-magic shield. Awesome. Anti-magic shield, fungal monster. That's a lot of buffs. Jeg føler måske, jeg skulle have været lidt hurtigere. Eller har vi mere endgame, end han har? I don't know. Eller heller har han Lich King, eller den der. Til gengæld, så kan han blive ved med at craft nederen minions. Måske minions med poison, blandt andet. Hvilket suger. Poisonous. Killers, jeg tager mig faktisk lyst til at spille. Det bliver jeg der træffer jeg en hurtig beslutning. Killers, han skal bare spilles. Og så kan jeg godt finde på at spille Fungal Monster her. Jeg kan godt finde på at gå face og spille Fungal Monster. I'm not even kidding, det kunne jeg virkelig godt finde på. Ja. Altså, så skal han have sådan noget rush poisonous for at virkelig være effektiv her. Han har brugt 2 kill commands. Hvis han trader begge minions ind i den der, det vil være et kæmpe win for mig. Altså det er helt perfekt. Gør det. Gør det endelig. Gør det. Det er så perfekt for mig. Du mister en masse minions på det der. Og næste tur kan jeg anti-magic shield. Så har jeg 10 skade, kan det passe? Plus den der, det er 12. Ja. Ej, den der, det er 4. Jeg kan faktisk, jeg har lethal. Jeg har lethal. Okay, han er så... Okay, fair nok. Fair nok. Kan vi lave en skade til ham? Det kan vi ikke. Vi kan ikke lave en skade til ham. Det kan vi ikke. Shit. Kan vi ikke. Vi spiller den her og anti-magic shield. Det tror jeg faktisk vi gør. Det er ret vildt. Men jeg gad egentlig også godt spille den der og så bare charge med Grommash og så bare fuck this shit, så har vi bare nærmest vundet. Lad os så skal jeg spille en charge minion og give anti-magic shield. Det kunne vi også. Det kunne vi også. Jeg tror jeg spiller en charge minion. Og så giver jeg anti-magic shield. Og det er helt smadret, fordi jeg kunne ikke fucking... Okay, det var whack det der. Det var min fejl. Jeg havde svært ved at regne det ud. Det der, det var helt helvede til. Det var ikke godkendt, det der. Overhovedet. Til gengæld, så skal han have craftet noget mere taunt. Vi skulle have gjort et eller andet med Blood Racer. Og sat den i spil til, at vi kan charge ham med Grommash. Det skulle vi have gjort. Så havde vi haft Lego. Ja. Eller spillet den der i det mindste, så kunne vi næsten clear. Det ville også være meget bedre. Yikes. Ej, den har lifesteal, eller hvad? Den har lifesteal. Han har 9 liv. Det kan vi ikke gøre så meget ved. Vi kan spille den der. Lave 5 skade til alting. Og der er været 6-7 på bordet. Perfekt. Og jeg skal egentlig spille den der først, så, ikke? Alright. Endelig, så fik vi sat vores Blood Racer op, som vi nok skulle have gjort for lidt tid siden. Men nu har vi Grommash kørt i stilling. Så vi ser, om han laver noget taunt-halløj igen. Hvilket han nok gør.
Taunt, Lifesteal, et eller andet. I don't know. Hvis han gør, så må vi jo i gang med at bruge den her, så vi kan fjerne den minion. I don't know. Charge? Adapt? Okay, det der er det absolut ikke nok. Anton, okay. Alright, så har vi vundet. Vi er vanskelig den her også. Lækkert. Meget lækkert. Thank you. Grommash. Nice. Endnu et win. Ikke dårligt. Det er meget sjovt det deck her. Men jeg kan mærke, at der er sådan en situation, hvor jeg skal tænke mig lidt mere om, end jeg sådan egentlig har lyst til. Alright, det er mage den her gang. En mage. Og jeg har en whack 2-2. Selvfølgelig har jeg det. Ej, jeg skal ikke klage. Jeg har haft Killer Seth. Ej, jeg har haft en 2-1 en gang. Og så har jeg haft den lige et par ture efter en anden gang. Jeg har haft nogle okay hænder. Der kommer hun jo. Sola. Ja. I'm fast and furious. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg laver lige pt. Det er så akavet at trade ind i dem der. Det fatter man slet ikke. Jeg hader de minions. Altså, håbet var, the dream, det var egentlig, at jeg kunne altså få en en Fungal Monster tur. Men det er ikke sikkert, jeg kan. Your magic shall not save you. Men det her vil også være okay. Hvorfor gør jeg det? Jeg kan jo ikke. Åh! Det er så dumt. Det kan godt være, at Silence er den ene, men jeg kan ikke angribe den, når den anden også er der. Jeg fatter ingenting lige nu. Alt er virkelig kaut lige nu. Og det er et Elemental Mage deck, kan jeg sige. Det var jeg faktisk ikke vant til at spille mod. Men vi har da fået en Fungal Monster og foræret nærmest. Hvilket ikke er helt dårligt. Trader godt nok af helvede til med den her. Men det er ligesom vilkårene. Går vi face? I think we go face. Så må han få lov til at trade lidt. Alright, så kan du trade der. Det tænkte jeg nok, du gør. Og så tager du trade derover. Men så kan min 2-2'er trade dig næste gang, og så beholder jeg min. Okay, all good, all good, all good. Så tror jeg Blood Racer her. Eller skal vi Soul Thrace og beholde begge vores minions? Det kunne vi også. Vi kan også bare rush ind i. Nej, det gider vi ikke gøre. We do not want to rush. Jeg tror fandme, vi gør det her. Gør vi ikke det? Så beholder vi begge vores minions. Ikke at de er noget at råbe hurra for, men I don't know. Er det for meget? Is it too much? Altså, vi kan også bare trade her på bordet og så spille nogle flere minions. I do not know. Vi kan Sola, men jeg synes bare Solas, hun skal have et større target. Vi kan også bare Blood Racer. Det var også en mulighed. Jeg tror vi Blood Racer faktisk. Nej, jeg ved det ikke, jeg ved det ikke. Nej, men så lad os gøre det her. Lad os gøre det sådan her. Jeg var virkelig forvirret her. Der er for mange beslutninger. I det mindste så husker jeg at angribe med våbnet i den rigtige rækkefølge. Jeg tror der er så mange misplays jeg laver. Jeg er også bare jeg er for grådig til at spille Sola på en Fungal Monster, tror jeg. Jeg vil hellere ramme et eller andet side target som Akali eller sådan noget. Grommash. Det kommer sikkert aldrig til at ske, men det vil bare være federe. Okay. Det gør vi helt sikkert bare her.
Og så kan vi spille den der. Nice. Lad os pressure lidt her. Ja. Yeah. Udmærket. 10 HP, det er altså ikke meget, men hvornår er det, han kan spille hans hero, som gør, at hans elementals får lifesteal? Jaina, er det 9 mana? Nice. Men buddy, du har jo 10 HP, det du godt klarer, ikke også? Du har virkelig lidt HP, det håber jeg, du har opdaget. You have very little HP, my friend. I hope you know this. Det vidste han nok ikke helt. Oh well. GG's. 2-8. Alright. Nu har jeg brug for at showcase drømmehånden. Nu trækker vi Prince. Vi trækker faktisk Prince Kalthas. Det kan jeg se allerede nu på mit deck. Hvad hedder det? Deck tracker. Vi trækker Kalthas. Lækkert. Warlock. Ham har jeg ikke spillet mod i dag. God gamle Warlock. Eller hende er det jo faktisk. Mega fedt med Kael'Seth. Kan vi få en Sola the Gorgon? Kan vi få en Sola? Det oh my god! Okay. He's it. Here we go. Hvis Kael'Seth overlever, så er de her jo drømmehånden. Ej, vi skulle lige have haft et one drop, så havde det været the dream. Og så skulle jeg have haft the coin, så havde det været the dream. Okay, cool. Så her er Kael'Seth. Kan du fjerne den? Hvis ikke du kan fjerne den, så har jeg news for you. Google, hold din fede kæft. Ej, han kan ikke fjerne. Okay. Det er det even luck, ser det ud til. Og det er helt fint med os. Vi vil gerne lige have en Kael'Seth på hånden igen. The dream! The dream! Det her, det er sindssygt. Det her, det er vanvittigt. 4 mana, what you gonna do? Han går i panik. Oh god. Okay, sådan dæk. I do not like it, okay. I do not like it all, okay. Alright. Vi har fået en god start. Det her game, det skal vi vinde. Også selvom der kommer Void Lords ned nu, og det ene og det andet. Nice. Void Lord. There we go, Mr. Big Time Void Lord. Det kan vi ikke gøre så meget ved. Vi kan gøre sådan, at dem her, de kan svinge ind i ham en gang i hvert fald. Look at me. De kan dog ikke helt dræbe ham. Men fred være med det. Hvis han har sådan noget cube eller andet halløj nu, så bliver det en langsom omgang. Spørgsmålet er, om vi skal have double spellbreaker i det deck her. Det kunne jeg virkelig godt finde på. Double spellbreaker. Jeg kan godt finde på at tage en Militia Commander ud, bare for at have en Spellbreaker med, fordi de er så latterligt gode imod mange dæk. Altså Spellbreak sådan en der, det er jo huge, hvis man kan det. Huge. Især hvis jeg bruger sygt mange ressourcer på trade-in, hvor han så bare kan cube den. Og så er det bare fucked. Men hey, vi har spillet to Kael'Seths. Så jeg tror ikke rigtigt, vi kan klage. Jeg tror, vi er godt stillet, faktisk. Jeg tror, vi er rigtig godt stillet. Nå. What you gonna do? Du går face? Why? Så er det, fordi du har tænkt dig at cube den, eller hvad? Kan han virkelig cube den? Ugh. Incube. Destroy a pirate, okay. Blood will flow. Lad os bare få fjernet noget af det her lurt. Måske spillet noget Chain Gang. Ikke dagligt. Jeg glæder mig til at spille Akali. Nu skal jeg bare have overkillet nogle minions med den. Og så trækker jeg et eller andet vanvittigt. Det er så sindssygt med dobbelt Kael'Seth. Jeg kan godt lide Sola. Men jeg kunne godt finde på at køre dobbelt Spellbreaker. Der er så mange matchup, hvor jeg synes den er god. Den er god mod Hunter og deres goddamn Savannah High Mains. Den er god mod Warlocks med deres
Taunt minions, den er god mod mange ting. Jeg kan ikke lige komme på flere. Jeg synes bare, der er mange situationer, hvor jeg godt kan bruge en spellbreaker. Jeg tror slet ikke, det ville være overkill at køre to af dem. Jeg ved bare ikke, hvorfor jeg skulle fjerne. Jeg vil jo helst ikke fjerne en rush charge minion, som dem her. Så I don't know. Nå. Næste tur skal jeg lige have til at gå, og så kan jeg spille Akali, og så bliver det sjovt. Det er grunden til, at jeg lavede hele det deck her. Akali. Goddammit, endnu en Void Lord. Hvad er det, der foregår? What is happening? Okay. Okay. Yes, du er super duper eternal. I can see that. Men det er så også i orden. Jeg tror til gengæld, at jeg spiller Akali. Det er ikke engang sikkert, at jeg kan få lov til at dræbe ham med Akali næste tur, hvis nu er han så tårnet op. Det er altså også op og bakke, det her. Au. Of course. Of course. Okay! Okay! Er der andre ting, du har lyst til at gøre ved mig? Så siger du bare til, fordi at jeg er da bare klar på at blive bollet for hårdt. Jeg har tabt den her. Your magic shall not save me. I'm pretty sure I have lost this one. Jeg gør mit bedste. Jeg gør mit bedste. Shit, man. Ja, hvis han svinger ind nu, så har jeg 9 liv tilbage. Yikes. Yikes. Double yikes. Det var også vanvittigt play, han lavede der. Altså, spellbreaker, hvor er du en? Jeg har brug for double spellbreakers. Flere spellbreakers. De sindssyge spellbreakers. Vesser. Vesser, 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 dør! What you gonna do? What are you gonna do, my friend? Han tænker meget over det. Hvor er det sindssygt, vi får The Dream, og så bliver vi alligevel bare crushed af den her goddamn Warlock. Det så der altså. Okay. Okay. Så vi kan godt bruge Akali. Akali slår 7, og dermed overkiller Akali Eka. Hvilket er super duper nederen. Jo, det kan jeg godt, fordi at han tager en skade nu. Ja. Og så kan Akali overkille. Men jeg tror faktisk bare, at jeg charger Akali ind i Siliax. Vi så overlever Akali. Kom så, træk noget sindssygt til mig. Grommar Shell Scream, here we go. Okay, det er også udmærket det der. Boom. Og lige pludselig så har vi boardet igen. Til gengæld så har han et lortedæk. Okay. Lidt nederen. Tusind tak fordi I så den her video. Anyways boys, jeg håber jeg synes det her det har været et sjovt video og et sjovt dæk. Hvad helvede er det for morgen? Goddamn fluer. Tusind tak fordi I så med, boys. Jeg håber I har nydt videoen, og så ses vi i den næste. Ha!